Hej og velkommen til denne video. I den der vil jeg vise hvordan I installerer shaders mod. Og jeg kan lige hurtigt vise hvordan det ser ud. Og bemærk det her, det er til i Minecraft 1,6,2. Det er ikke 1,7,2. Men det er ikke så avanceret lige at tage det ned til 1,6,2. Så det her, det er bare lige min chill-verden. Og her kan I så se, det er den shader pack, jeg har på lige nu. Den ser sådan fed nok ud. Der er altså noget her. Den sådan, de flytter sig lidt. Det gør græsset godt nok ikke, men der er sikkert en shader pack til det. Og der er skygger på, det er der også på mig, sådan her. Og nu skal I se, der er sådan, og der er sådan, jeg ved ikke om I kan se, men sådan lidt lensflare på linsen, så eller på skærmen. Så det, ja, så er det også bare sådan lyst, så det er dejligt. Først så går jeg ind og downloader den her. Og når jeg sender, der er link til alt det her. Her er der sådan nogle shader packs, I kan lægge ind. I downloader den, og I selv bestemmer, at vi downloader den her. I downloader den her, og den her. Det er Forge installer til 1,6,2, og det her det er Optifine til 1,6,2, og det er shader packs til 1,6,2, og det er til 1,6,2 shaders mod. Og når I så har downloadet det, jeg har bare lige lavet et link her, så lægger I dem ud på skrivebordet. Så dem skal I bruge lige nu. Først så dobbeltklikker I på den her. Og så skal I bare trykke OK. Og så når det er installeret, så skal I lukke det igen. Og så går I ind i Minecraft. Trykker I New Profile. Så skriver I bare Shaders 2 eller sådan noget. Og så tager I den her, der hedder Release 1,6,2 Forge 9,10,1,871. Det er meget vigtigt, fordi at det er den, jeg har lagt download link til. Så hvis I skal have den her, så skal I have den download link. Men jeg vil råde til at tage den her. Og det er også den eneste 1,6,2. Så den tager I bare og klikker på den. Og så trykker I Save Profile. Og så går I... Nu skal jeg lige se. Ja. I går herind i jeres Minecraft. Jeg kan lige gøre det helt forfra. I skriver procenttegn app data procenttegn. Så går I ind i .minecraft mods, og så lægger I dem herinde. Og så når jeg har gjort det, så hvis I prøver at åbne Minecraft, så vil der sikkert stå nu kan jeg ikke lige huske composite error eller sådan noget andet. I hvert fald så er der også hvid skærm, og det er jo sådan lidt træls. Så det, I går ind i shader packs. Så jeg har, hvis jeg vil lige det den her man starter med, så trykker I Open with Windows Explorer, Shaders, Composite.vsh, Copy and Replace det, fordi jeg har lagt noget en gang. Så skal vi bare lige have den åbnet med Notepad, fordi det er sådan lidt nemmere at finde ud af. Så går I hen i linje 47, og der er der den her. Den vil sikkert stå til 2,0 F. Den skal I ændre til 3. Og så ændrer I den, det gør jeg. Eller så gemmer I den, det gør jeg bare ikke. Og så, fordi jeg har gjort det en gang, så lukker I det hele. Så går I ind i Minecraft. I skal huske at lukke Minecraft, imens I gør alt det her. Og så trykker I play på den profil, I lavede. Og så, hvis det virker, så vil der stå alt sådan noget her om mods, og så kan I se, at det er GLS shader mods og alt muligt. Så går I ind i single player, eller ja, så går I bare ind og spiller, og så er det bare mega nice. Så ser det sådan her ud. Det er sådan ikke sådan her ud for jer, fordi at jeg har downloadet sådan en ekstra shader pack. Jeg kan godt lige lægge et download link til den her, eller sådan den. Så ja. Eller I kan bare gå ind til den her jo. Det er jo... Den kan jeg lige hurtigt downloade, så kan jeg lige se. Så kan jeg også lige vise, hvordan man lægger sådan en ind. Færdig nu.
Kom nu. Nå. Så går I i shader packs. Og så skal I se alle dem, der er der. Og der er rigtig mange. Så det er bare... Og så hvis I nu siger, at vi vil have den her, så kan vi bare lige hurtigt lægge noget på skrivebordet. Så går I i Minecraft. Options, shaders, open shader packs folder. Så hiver jeg bare den her ind, og så har I den. Så skal vi lige tage den på. Jeg ved ikke lige, om det er den fedeste. Den er måske, jeg synes måske ikke, den er så fed. Den er sådan lidt, der er lidt for meget kontrast på, eller hvad man kan kalde det. Den var ikke særlig god, men det er i hvert fald sådan, man gør det. Det er ikke så svært. Så ja, jeg havde også lidt problemer med at få det til at virke, fordi jeg ville helt gerne have det. Og så havde jeg bare prøvet. Sidst så virkede det bare. Ja, det var sådan set alt for den gang. Jeg håber, I kunne bruge det til noget. Så ja, vi ses. Hej hej.